Halløj, og velkommen til. Her spiller vi noget squat, fordi det er sådan, at Isco, han har været på ferie, og han er ikke typen, der bruger så mange V-box. Han vil gerne spare nogle V-box, så han vil gerne have det der battle pass, så vi skulle hjælpe ham med at klare de der challenges. Så det er egentlig det, det går ud på. Og så var det en lidt sjov klip fra det. Der er jo blandt andet et klip af mig, som ja, jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Jeg skulle have vundet det game, og så I ser det, men jeg kom til at rushe en, jeg ikke skulle have rushet. Og så misser jeg nogle skud, fordi at jeg har vendt mig så meget til at spille med shotgun og deagle, at jeg ikke vendt mig til det med, at jeg skal over på en SMG. Så det kræver stadig sådan noget tilvendelse, kan man sige. Så jeg kommer til at choke til en lidt af en bot, og det er sket før, at det ender. Men sådan er det. Det var sgu sjovt nok alligevel. Yes. Og nu hvor det er sådan, at jeg er nok stort alle sammen er i spar V-boksene til et battle pass, så kan I jo bruge dem inde i shoppen og købe et eller andet skin i stedet for. Og når I gør det, så kunne I lige bruge koden KYNNE, for eksempel. Det kunne være rigtig rart. Det vil jeg sætte et kæmpe stor pris på. Okay, det står bare stole, hvor der sidder en bamse på. Det er ret sørgeligt. De er ret uhyggelige stole der. Stole? Stole er ikke. Tester en armorbox her ved mig, Jesker. Jeg er bange for stole, faktisk. Og en igen. Jeg prøver at tage ham bagfra. Tag ham bagfra. Jeg har kun en shotgun, det. Jeg har ikke åbent kisterne for at få et andet våben. Ej, han har 2 HP. Ja, han nok. Nu tager jeg lige hans våben, nu hvor jeg ikke åbent kister. Okay, det skinner grimt alligevel. Mm-hmm. Ja, altså, jeg har aldrig til at spille med det overhovedet. Det gør jeg heller ikke, men hvis man har mange flere. Der er mange flere. Hvis man kan få det unlocket, så gammel det. Jeg mangler én ting. Nå. No. Okay. Jeg hørte nogen lidt, der er glidet. Jo, oh, en oppe. Han er død. Der er en chok med til jer. Til en anden, der... Ja, mig. Hvad er der ligger nok der? Først fordi, så er det godt en video. Der kommer en der. Fik du liv af først, hvad? Ja, du får lige at tage en HP op og tage en ja. Tag et noget guf, det er en hunting til mig, kan jeg sige. Åh, jeg er to der. En low. Ice King low. En nok. Nej, det er meget. Det skulle lige være low, han død. Ah, nice. En nok. En nok. Øj, den der. Ah. Ah, 50 er mig. Åh, hvor er jeg røg længere nu? Er der egentlig her også? Da fuck. To mand med mig her. Han der sniper mig. Så kan I sgu få en lille idé. Jeg skal bare... Jeg skal bare snitte en med SMG, altså. Nej, så når jeg lige bliver knocked in. Jeg ved ikke helt, hvad der sker med en smik. Oh, fuck. Nej! Vi ser mit skud. Ja, så dårligt. Ah. Jeg vil ikke modsige dig der. Ej, du skud. Du var rigtig, rigtig dårligt. Det der skal han fuck. En er. En lige derovre, der er... Han er halv skud. Hvor? Han er over høften. Også en helt oppe. Op dammit. Hvad har du den der kønne? Han har ikke meget liv. Jeg løber bag ham igen. Hvordan det? Skal jeg bare have 5? Ja. Og så med killer, mand. Hvor er det? Hej. Hej, har du taget den her movie? Ja. Når du har taget dem alle sammen, var det ikke? Hvor fanden er der big killer? Er det mere lige på toppen af den container der? Nå, deroppe. Lang tid. Jeg var alene. Han er lige bag træet her. Der er en bag os. Mhm. Nok der. Vi har også set ham der oppe syd, ikke? Syd? Jo. Han
med pickaxe. Der er en mere, der er en mere her. Jeg har to tre, jeg kan også måske. Der var jeg lige ved at gå galt for mig. De får mig ikke, de går efter jer nu. Nu får og tre i vejen, wow. Hvor den lige skadet mere. Jeg vil lukke den i stedet for ham. Jeg er lige at føfte ham. Hvad har man først? Det var ham der dræbte mig. Kan du ikke lige føfte ham? Nej! Mumi! Ja, det er sgu ikke du kan ikke lide ham der sockerskinnet overleve. Han er også død, han ikke? Nej, han er. Nu, han dør nok nu. Fuck. Vi må løse dem her. Oi, en til. Bare lige få lidt liv. Der er en mere liv, er der ikke? Han døde der. Der er tilbage, hvad? Jeg kan rip her. Nope. Hold kæft, mand. Det er rigtig intens, det her. Dun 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 dun. Åh, nej. Åh, vi skal ned, og så kommer de. Og den anden så sidder der. Han, pas på, du ikke... Åh, nå. Så er det bare ham, der er tæt på dig. Full of what? Så løber du ud af zonen, det er sådan der, ikke? Okay. Han er en bot, ham der. Det er jeg så også lige nu. Du så endnu større bot. Rigtig bot. Nej! Bot. Nej, jeg er så dårlig. Det var... Ej, du er dumt. Jeg vil ikke, lave. Jeg vil ikke, lave. Så ser vi lige en pro-bot, efter han har fået 12 kills, så... Ja, det er sgu lidt uheldigt, at jeg lige kommer til at... Hvor han lige fuldstændig? Ej. Men den der episode der, den der glemt. Det fandt aldrig sted. Hvad for noget? Ja, nemlig. Godt nu. Der er simpelthen kønne, han tager simpelthen sådan bare ind hos mig. Han kæft, det er så dumt ud. Au. Hæng nå. Så blev jeg bare one-shotet. Ja, den gik den væk bare for at det ser godt ud her. Kom ud med alle steder, men ved du det er lige meget. Kønne han tog holdet imens, så det er fint nok. Jamen jeg skal have en redemption, fordi jeg spillede som en bot før, så må jeg gøre et eller andet. Altså jeg tænkte, at jeg kan alligevel ikke ramme, så jeg gør måske bare mere skade end gavn. Og jeg rammer mere det her. Det er en virkelig låg nede i lue. Nu ser jeg bare lige, han skal lige. No. Så, den ene har ikke noget skjold, og den anden er to liv eller sådan noget. Okay. Lækkede han ikke lige helt vildt ham der, du lige fik? Det var det så. Hvorfor er der fire hopperbord lige der? Det er det alt. De spawner tit sådan fire sammen. Okay, så står der bare tre personer skyde på. Der er folk derovre, så der er en lige der. Lige der. Lige der. Jamen, der er for stykker af mig her. Der er simpelthen så mange. Kan jeg lige få os top 10 her? Det bliver allerede det. Nej. Åh nej. Jeg er så dårlig til at bruge min SMG, så skal jeg øve mig.
Jeg griber min egen bold her. Åh. Det kunne jeg ikke. Fuck. Jeg har nu lagt mit bord! Nej! Udlægges. Ja, det har det liv. Så skød han mit bord, og så fik jeg fall damage, og så nakker han mig. Wow! Ej, jeg røg ikke op nu. Okay. En arm på 0,60, Kalamity. Nej, ikke på Kalamity. Ingen under mig. Ja, jeg lige for noget liv. Jeg er langt tør for Mads nu. Der er på vej op bagfra. Det er der Ice King. Jeg prøver lige på at de her minis. Ja. Rent nok. Er du Gucci? Okay, det var Gucci, det der. Bare mig. Han er ved, der er skjort på den anden side af. Han er i min bokse med.